så sådan, ja, det skal vi lave en morgen med Nikolaj. Det første jeg gør, det er lige at gå på toilettet. Og så sagde vi, hvad vi skal bagefter. Jeg starter lige med at tage en sprøj på. Så I ser mig lige om et sekund. Fra. Så fik jeg lige taget noget tøj på, og ja. I går der sagde min far, altså vi har lige fået en kæmpe vandmelon på sådan 10 kilo. Jeg var mega villig. Eller sådan noget. Ja. Og så sagde han, at jeg godt lige måtte få lidt til morgenmad. Ja, lidt det er det i hvert fald. Det måtte jeg lige spise til morgenmad. Det er dejligt. Okay. Ja. Den her, den valgte jeg i Fårup Sommerland i går. Det er sådan noget fiskenød. Den er mega sej. Jeg elsker pizza. Ja, jeg elsker den. Cute. Ja, okay. I ser mig lige, mens jeg spiser den. Ja. Nu tænker jeg bare lige, at vi skal pakke den op. Og det er virkelig ikke så tit, jeg får sådan noget her. Så, eller det. Nu skal jeg god morgenmad. Og når det bliver svært, så har jeg en kniv. Ja. Men altså, jeg er alene hjemme i dag, er her. Og indtil, altså her i sommerferien lige nu, så er jeg alene hjemme. De små, altså lillesøstrene, de skal bare være i dus og alt muligt. Og så sidder jeg bare hjemme og æder vandmelon. Sad til klokken 10 og alt muligt, mega fedt. Og jeg har slet ikke hørt den, så. Men altså, jeg håber, I har en god sommerferie. Jeg nyder det i hvert fald, som nu. Bare at sidde her, spille Minecraft, altså, ja, bare sidde og game. Altid bare til YouTube. Det er bare hyggeligt, det. Bare lige gået der. Ja. I går der var også i Fårup Sommerland, og der vandt jeg en anden. I har set den, men jeg vandt min pizza. Den er mega nice. Det var sådan noget, hvor man skulle til en fiskestang. Og så, ja, så skulle man bare, så er der sådan nogle ender, så skal man fiske dem en and op, og så får man så i talunderen, så fik jeg så 4, ja, og så kunne jeg vælge mellem sindssygt mange bamser, så den her, den havde bare en mega flot farve, synes jeg. Så synes jeg sådan, okay, hvad skal det her for? Så tænkte jeg sådan, den her, jeg ser lige, hvad den her var. Det er en pizza! Så jeg elsker jo pizza, så den tog jeg. Jeg ville have sovet med den i dag, men det kunne jeg ikke. Det lå inde i stuen, fandt jeg ud af. Og jeg havde læst den virkelig efter den i går, men jeg tænkte bare, lige meget. Wow. Det ser lækkert ud. Nå, det er nok lidt nemmere, og det smager meget bedre, så synes jeg. Jeg tror, jeg kommer ned til lidt mere grynet. Og det er en god vandmelon, det her. Hvis I kan se, så er det sådan lidt grynet herhen af.
Men ikke fuck med noget, synes jeg. Det smager faktisk godt. Nu skal vi nemlig se mine parfumer, hvordan jeg sætter hår. Så hej. Nu skal vi bare lige have mine ting. Og what? Hvorfor er pizzaen her? Nå. Ja. Ej, det her det er mega fedt. Min mor har vundet det her sæt. Hun har vundet 4 konkurrencer nu inde på Facebook efter sådan et efter sådan et halvt års tid. Så har hun vundet 3 konkurrencer. Hun er rimelig healthy. Så nu skal jeg lige have min tandbørste. Den lå ikke lige dernede, jeg ved ikke hvorfor. Men nu skal jeg i hvert fald børste tænder. Jeg børster cirka tænder i 2 minutter. Men det kommer jeg ikke til at se. Jeg kommer lige til at se sådan 10 sekunder måske. Nu skal vi have sat mit hår. Jeg har lige min ID her. Jeg har en ID. Men den jeg mente, der var på tilbud til 5 kroner, det var den her. Jeg har brugt en lille smule af den. Jeg har jo 3 pakker mere. Så. Men i dag bruger jeg lige ID. Bare lige. Jeg trænger lige til lidt ID. Og jeg er også lige blevet klippet her for en uge siden cirka. Tag en lille klip. Og det var meget. Jamen, jeg skal vende mig til, at jeg ikke har så langt hår, så. Så sprøjter man godt ud på filmene. Jeg tror ikke lige, det var nok på den ene film. I spor mig så. Så gør jeg altid bare sådan her først. Altså, så ligner den. Så tager jeg bare til siden til siden. Sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. Og så får man ind i hårsæt. Det er rimelig fint. Jeg har sat hår sådan cirka i 2 år måske. Vasker jeg hænderne, og her er alt mit shit. Alt det der er James Bond parfume. Her er den der. Man kan ikke se det, men der er en blå der, og så er der også en til dem, og en til dem. Ja, så er der alt det der. Og jeg har rimelig meget. Jeg er nok sådan. Ja, jeg har meget. Rimelig meget. Ja.